Og halløj. Nu er jeg lige taget en af de her oversize skjorter eller skjortekjoler på for Basic Appeal. Den er også i den hvide her, og så er den også i den lyseblå. Jeg har lige taget det ud over det her skønne ribsæt fra samme mærke. Der er knap i gang hele vejen ned, og sådan helt let, I kan lige sådan ane striberne igennem her. Helt let og luftig, virkelig, virkelig skøn at have på. Også forhåbentlig kommer der lidt mere sommer, så sådan en sommerdag her i august, hvor det er rigtig varmt, så vil det være fantastisk lige at svinge den her ud over. Den er bare mega sød, simpelthen så sød her om i ryggen med det her læg. Også, jeg har lige bøjet den lidt op på det ene ærme her. Jeg er i størrelse small, og det var den størrelse, at jeg ville tage. Mega fin. Og hvis man lige synes, det lige skulle peppes lidt op, så synes jeg bare, at den her taske fra Noella vil være perfekt til.